Jo, hello guys and girls, det er Sirk her, og rigtig, rigtig hjertelig velkommen til endnu en omgang mega fedt Arkemon herinde på The Island serveren. Og som altid, så har jeg glædet mig mega, mega meget til at lave det her mega fed afsnit til jer, og jeg håber som altid, at I er mega, mega hyped over det her afsnit her. Så, og jeg ved godt, at vi kun har været i gang i små cirka 20 sekunder. Og jeg siger allerede nu, at jeg allerede godt kunne tænke jer, at I smadrer den like-knap der, men det er bare sådan ligesom for lige at putte det der ind i ansigtet på jer, så I ligesom lige husker lige at gå ned og trykke på den her like-knap der, hvis I rigtig, rigtig godt kan lide den her serie her med Pokémon i Ark. Fordi som altid, så har jeg været ud og give en masse XP til mine Pokémoner off-cam, og naturligvis så kan I huske Mewtwo, som vi fangede i den sidste episode. Den har jeg altså været ud og give så meget XP, at den er blevet fuldstændig crazy, som I nok har set på thumbnail allerede, og måske allerede en lille ting i overskriften. Så, så tænker I nok, hvad fanden er det, den har udviklet sig til? Hvad fanden? Altså, fordi jeg kender generation 1 og 2 og 3, og jeg må nok sige, jeg har aldrig nogensinde hørt om, at Mewtwo udvikler sig, men det kendte nummer, og den er altså blevet udviklet sig til noget rimelig crazy. Men den anden ting, jeg har fanget sådan, jeg gik ind på en livestream, har bare lige sådan lige at samle ressourcer og sådan, så kom der altså en lille Eevee ud her, den var der. Og den skal vi altså lige kigge på, fordi den har fået en pokkers masse levels, uden jeg har givet den. Så jeg tænkte sådan lige mere eller mindre på, hvad vi sådan lige skal give den af. Vi skal lige have craftet nogle af dem her. Lad os bare. Fordi vi har sådan set masser af de der ultramorons der. Lad os lige få smidt dig ud, Eevee her. Der så I allerede, hvad det var med Mewtwo der. Rip. Nå, lad os lige prøve at se, fordi, hvad der sker med den her Eevee. Fordi vi har hverken Thunderstone eller nogen af alle de her sten inde, som vi skal bruge til sådan set at udvikle dem med. Så det burde jo sådan set være levelsene og hvad man siger, mængden af XP, den måske har fået, der måske afgør, hvad den udvikler sig til. Det er jeg lidt spændt på at se, hvad det er. Altså, lille ven. Kunne du tænke dig at udvikle dig? Kunne du tænke dig at udvikle dig? Kom nu. Kom nu, udvikle dig nu for Sirk. Kom nu. Nej, du er bare stå der og stå og... Hvad fanden har du lavet egentlig? Eevee, hvad laver du? Mærkelig Eevee. Nå, men en ting er i hvert fald helt sikkert, vi har nogle mega, mega OP Pokémons. Så her, der kommer en lille challenge til enten Serrano eller Greedy, hvem der nu tør at tage imod den challenge. Guys, jeg udfordrer jer til en Pokémon-duel, og jeg vil meget gerne se jer nede i min arena, sådan her inden for de næste par dage. Så skriv lige til mig, hvis I tør. Så lige husk lige at kommentere på deres video, at jeg faktisk har udfordret dem til en Pokémon-duel. Så de kan se at få kridtet skoene, og vi kan komme i gang med nogle dueller. Så jeg kan bevise en gang for alle sådan set, at jeg er Pokémon-mesteren. Jeg er the champ. Jeg er... the head of alle Pokémons, det er mig, der kører med klatten, det er mig, der er, ja, I'm the Pokémon champ, mains, hashtag Sirk Army, oh yeah, mains. Nå, lad os sådan lige se på den her Mewtwo her, fordi, som I nok kunne se, så hedder den Mewtwo Y, og den er her, kom her, min ven, og den kan jeg altså sådan set ride i, det er fantastisk, hedder, hvad? Prøv lige at se. Fantastisk. Jeg har ikke set den der udvikling der før. Den ligner sådan en kombination af Mew og noget andet. Sådan. Hvis den er fra en Pokémon-film, så må I meget, meget gerne skrive, hvad det er for en Pokémon-film, den er fra. Sådan set. Og den har fint med movementspil og sådan. Jeg kan ikke opgøre det ind i movementspil. Så jeg er faktisk jeg er super, super. Prøv lige at høre, hvad den siger. Mewtwo, siger den så. Og så skyder den sådan en kugle cool sted. Lad os lige prøve at finde en andet offer her. Jeg har en Kangaskhan hernede. Okay. Nice ramt, siger jeg. Nice ramt. Kom så. Hallo. Kom så. Okay, og så laver den så sådan en ting her. Yes. Jeg kan så bare ikke se, den giver mig en eller anden form for buff, men... Men hvad den...
giver mig af buff, det kan jeg sådan set ikke rigtig finde ud af. Sådan. Hva? Hvad tænker I så? Det skulle sådan set næsten være vores fumpne. Damn, mans. Hva? Bare synd, at den ikke skader noget mere, sådan set. Men det gør mig sådan set ikke rigtig noget, altså. Hold da. Ah, den. I ser, den er vanvittig god til at harveste træ også. hvilket vi ikke skal bruge den til, fordi så bliver vi rimelig hurtigt over in combat. Så, men en anden ting, vi sådan set skal bruge den til, det er sådan set til at komme rundt med, fordi det er nok den... Det er nok den Pokémon, jeg må erkende, og så sige en par cirka, det er faktisk den Pokémon, du er allermest movement speed på. Mhm. Nå, det er det der fisk, der siger sådan der. Mhm. Lad os lige prøve, og vi flyver lige herover igennem. La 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 la. Der er også mange af jer, der skrev en cirka, du skal tæmme en af de der Latios ting, der. Og det kunne godt være, at vi skulle tæmme sådan en også på et tidspunkt. Men ja, ja... Jeg synes bare, at de eneste, jeg har fundet sådan nogle low-level nogen, og I kender mig, guys and girls. I kender mig, og I ved, cirka, du skal have en high-level, ellers så gider du ikke. Og det er fuldstændig bra. Jeg skal have en high-level, så skal det være en Raichu. Jeg tæmmer... Ej, jeg vil ikke sige, at jeg tæmmer alle Raichus, men jeg får lyst til det, i hvert fald, når jeg ser de der Raichus. Så får jeg lyst til at tæmme dem alle sammen. Og det duer så bare ikke. Der er en Explore Note, den skal vi ikke tage med den her, fordi den er også svært ved at få flere levels faktisk. Så vi skal sådan set, have fat i en anden Pokémon, hvis det er, at vi skal, hvis vi skal tæmme noget med at bruge den her Explore Note der. Fordi den giver jo en masse XP jo. Zekrom. Reshiram. Der var noget, det blev 104 her. Med 81.000 liv! Okay. Au! Lad os lige komme her. Det blev 104, ja. Så er spørgsmålet bare, kan vi bruge... Nope, vi kan ikke. Goddammit. Og Giratina, det er en ubrugelig ting, så den har jeg ikke engang tænkt mig at prøve på at fange. Lad os lige prøve, og så... nej. Au. Hvad level var du var? 104. Yes, jeg fik dig. Ja. Jeg ved godt, jeg er kommet til at gøre en af jeres fine venner for tredje, og det er jeg rigtig, rigtig ked af. Jeg er smule igen. Hej. Zekrom. Altså lige prøv at se, hvad du kan. Yes. Kan man redde dig? Ja, det kan man. Okay, og du har faktisk fornuftig mængde movement speed. Mhm. Lad os lige prøve at se her. Hvad kan du skade? Hvis man kan ramme. Fedt. Har jeg brugt en masterball på noget, der skader 27? Ej, nu holder du fanden gal med op, du gør. Altså, efterhånden så begynder jeg at tænke de her legendaries her, at der er det faktisk bedre at lade være med at tæmme legendaries, bare at tæmme noget, der er... tilnærmelsesvis legendary. Fordi det andet der, det er da godt nok... Hallo. Sådan. Yes. En Pikachu. Hvad level du egentlig, men? 28. Blastoise level 12. Mhm. Du skulle gerne sådan ringe... Okay. Godt skudt af mig. Sådan. Jeg kan godt lide det der grin, han har. Det er ret fedt. Sådan. Og så dø med noget. Yes, kom.
Kom så, du som ender. Sådan, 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 sådan. Is peasy. Det må squeezy, som kom Kina, har sagt. Ej. Lad os se på se her. Plads 8. En Psyduck. Jeg kan vide mig, om de kan udvikle sig herinde også. En Skycher. Wildplume. Der er en anden Pokémon herinde, jeg også gerne vil have, som er en elektrisk type. Og min plan var sådan set lidt, at vi skulle prøve at se, om vi kunne finde sådan en. Især nu, fordi vi flyver faktisk på noget, som er sådan forholdsvis hurtigt. Spørgsmålet er bare, hvor fanden vi lige finder den hen? God damn Pokémon, man. Og det er en Zapdos. Og der skulle også gerne være Articuno's herinde. Jeg har bare ikke fundet en Articuno endnu. Og det er der sådan set ingen af de andre, der heller ikke har, eller har, kan man sige. Der er ingen af de andre, der har fundet en Articuno endnu. Det er også noget med, at du kan finde en Ho-Oh herinde. Og jeg prøvede en i min singleplayer, og den var mildest talt skrald. Skrald, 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 skrald. Så, altså. Jeg bare, damn. En Rockstar Pikachu. Rockstar Pikachu level 64. Mhm. De skulle vist kunne blive sådan nogenlunde crazy, har jeg hørt. Men om de bliver det, det er så lige en anden side hen. Jamen, altså, hellere have mig en Zapdos. Nu har vi altså de helt store Masterballs med, så skal vi altså også, benytte os af. Og den der Legendary anden der. Det var altså en skrald Pokémon, det må jeg nok sige. Så den ja. Altså jeg prøver nok at træne den op, men det bliver nok ikke. Der var en Zapdos. Der var en Zapdos. Kom her, kom her, kom her. Level 28. Næh. Men de har det der med, at de flyver væk. De der forbandede Zapdos der. Ligesom Tape Jars. Prøv at se her. Hallo i. Ni, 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 ni. Men det fede er, at Mewtwo Y her heldigvis kan flyve Zapdos op. Så det er ret fedt. Men en level 28 Zapdos er simpelthen for low level i min verden. Jeg skal ikke kunne sige, om Greedy og Serrano har tænkt sig at tæmme dem. Pas. Jeg ved bare, i min verden, der er det for low. Så jeg tænker simpelthen, at jeg bliver ved med at flyve rundt her. Og så kigger jeg mig lidt omkring, og hvis jeg kan finde et eller andet mega nice, helst gerne en Zapdos, så vender jeg frygteligt tilbage lige om lidt, mens. Hey. Og så er jeg tilbage igen. Og der skulle gerne være en. Fuck. Rand den fra mig. Den er der. Okay. Jeg skal lige have Masterballen frem her. Fordi det her, det bliver sådan noget speedrun her. Fuck! Zapdos, kom nu her. Far delen af. Jeg vidste det. Det bliver sådan noget pis med, jeg skal løbe frem og tilbage her. Yes! Got it, mans! Jeg har bare løbet efter den over for skoven af derovre, mand. Lille møgdyr. Men det var altså en level 88 Zapdos, jeg simpelthen har jagtet i. Jeg ved ikke, hvor lang tid nu. Og så tænkte jeg, så nu har jeg tid til lige at bringe tilbage. Og Jo, jeg kan redde på dig. Det kan jeg. Yes. Hvordan er det? Du har to attacks, ikke? Og du kan også få movement speed. Nice. I gotta love this. Altså, jeg har et eller andet med elektriske Pokémon, og jeg ved ikke, hvad det er. Men jeg er dybt fascineret over den der. Lad os lige prøve at se. Okay, 116. Altså, det er væsentligt bedre end den der. Hvad fanden var den hedder, den der? Det var i video. Det var Zekrom.
Det er væsentligt bedre end den der sekrum, der vi til med. Og det fede ved det her... eller det mærkelige ved det her, synes jeg sådan set, det er, at man kan sige, at den virker som en bedre Pokémon end den anden. Altså sådan ren... Hvad kan man sige? Altså, ikke fordi jeg har set nogen film, den sådan har været med i den anden der, men... Okay, så skader det lige pludselig 130. Okay, Hypno, sådan. Yes, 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 yes. Get flagged, man. Jeg så også lige Greedy Jeep komme ind. Jeg skal nok også ind og optage. Kom så. Kom så. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Dø nu. Kangaskhan, kom så. Dø nu. Dø nu. Dø nu, siger jeg. Okay, der var for tre, lad mig sige. Millie, kom så. Dø så. Dø så. Dø nu, siger jeg. Altså. Sådan. God damn it, mand. Så er vi lige på halv HP, mand. Lad os komme væk herfra. Shit, mand. Det skal i hvert fald have noget træning, den her. Det er en ting, der er helt sikkert, den her Zapdos her. Og det skal nok blive, det skal nok blive konge. Den har allerede fået en del levels, og man kan sige, at det fede ved den her, det er den jo, at den ikke udvikler sig. Så det vil sige, at den skal bare have en masse af de gode levels, og sådan set bare have lov til at blive mega stærk. Og så er der sådan set ikke så meget andet i det, kan man sige. Og jeg håber sådan lidt, at den kære Greedy Jeep og Jason Marno, at I lige tager lidt sammen derude. Og får skrevet til mig, hvornår I har tid til at kæmpe i arena mod mig. Så vi ligesom lige kan starte på den der lille dyst der med, hvem er det sådan set, der bør være Pokémon-mester på den her server her. Fordi jeg mener højt og heldigt, og det er jeg sikker på, at de fleste af Cirk Army-fansen, de er enige i. Hvis I er enige med mig i det, så må I selvfølgelig gerne skrive hashtag Cirk Army ned i kommentarfeltet dernede. Og så husk at smadre den like-knap, og husk, hvis ikke du har trykket subscribe endnu, så kan du nå det endnu. Tryk subscribe og bliv en del af Cirk Army. Jamen ens. Goddammit, mand. Vi lever tør for stamina snart. Kom her, din satan. Lille bog. Kom her. Get flagged, man. Kom her. Ja, sådan. Sig, hvor meget HP har du lige, din djævel, mand? Ja, vi rent tof stam. Fedt. Vi tager den bare på vej ned her. Ja, ja, flyv ned sammen med mig her. Sådan, det er godt. Sådan. God damn it, mand. Okay. Du har lidt for meget liv tilbage. Nu tøn til basketball. Og lad os lige få den der i. Sådan der. Bum. Fuck, kommer der Mewtwo der. Lad os se efter Mewtwo Y, hvordan den klarer sig imod den rigtige Mewtwo. Skal vi se det? Sådan. Get flagged, man. Sådan. Kom nu. Get no flagged. Kom nu. Dø nu. Ja, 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 ja. Ah, okay. Jeg vil godt indrømme, det var måske rimelig optimistisk, tror jeg kunne tage, hvad den hedder, er det Latios eller Latias, jeg kunne tage den, med den der, Mewtwo, og så, okay, slap af. Jeg skal slå det resource harvesting fra på den her. Det er sådan rimelig OP til det der med at samle resources ind i hvert fald. Så, men hvis ikke du har trykket subscribe, så kan du nå det endnu i hvert fald blive en del af Cirk Army. Det vil jeg sætte kæmpe, kæmpe stor pris på, mains. Og tusind, tusind tak for den støtte, I har vist mig ind videre. Det sætter jeg kæmpe, kæmpe stor pris på også. Og når det så er sagt, så er der intet nyt omkring Aberration, lige pt. Andet end, jeg ved, der kommer en ark-opdatering til selve, hvad det hedder, Ragnarok-mappet her, den 8. i 10. altså dagen i dag.
Der bliver en del af, hvad kan man sige, ørken released på Ragnarok. Så til jer, der sidder og har ventet på det, så bliver der en lille del af det released, og så går der 2 uger, så kommer der endnu en del, og så går der en 4-5 uger fra nu af, sådan cirka, før den sidste del kommer. Så omkring omkring sådan lige før jul-ish-agtigt, skulle vi gerne have et komplet Ragnarok map, har de snakket om. The Excited Kangaroo og de andre. Så det er noget, jeg er super, super glad for. Men der kan man så sige, der er vi jo allerede i gang med Aberration. Så, men men jeg tænker sådan set bare lige, at for at jeg ikke bliver bit i røven her af Jigglypuffs, så tænker jeg sådan set bare, at vi siger farvel hjemme i basen. Fordi vi lige har et par små ting, vi sådan set lige skal, inden vi siger tak for i dag, tænker jeg. Så vi ses hjemme i basen lige om lidt, mates. Hej. Og så er jeg tilbage igen. Og det vigtigste, vi sådan set skal i dag, det er, vi skal lige gøre klar til næste afsnit, sådan set. Og når det er sagt, og det er gjort, så tænker jeg sådan set bare lige, vi samler lige lidt mero her. Fordi det skal vi nemlig bruge til de næste masterballs. Og jeg ved godt, at I tænker, du har jo et par stykker allerede. Ja. Men vi ved jo aldrig, hvornår vi løber tør. Så, og når jeg nu går her og samler rundt her, så kan I lige tænke over, hvad det er, I sådan set ellers også skal skrive ned i kommentarerne. Fordi det, jeg godt kunne tænke mig at vide, det var, hvad tænker I, at der kunne være det fedeste legendary tame hane, eller fangst, må jeg hellere kalde det jo sådan set. Altså, I har set de fleste af legenderne, og jeg har fortalt jer sådan, hvad der ellers er. Er det Articuno, kunne det være, jeg ved ikke, hvad der er, HO, ser nice ud og sådan noget. Men som jeg også siger, at den skader ikke om meget. Så, men hvad tænker I ellers, der kunne være nice? Vi har også den der Smeagol, der er dernede, den der med den der malerpensel. Jeg ved godt, den ikke er legendary, men derfor kunne vi godt tæmme sådan en alligevel, efter om det var rimelig nice, det ved man aldrig. Hvad kunne I, altså, hvad tænker I, hvad kunne være nice at fange? Altså, I er lige så store Pokémon-mester, som jeg er i det her spil her, og det ved jeg. Fordi I er en del af Sirgami, og så er I nogle freaking legender, og sådan er det jo. Og det står her, står Crafter Master Balls, og det er bare perfekt. Eevee har fået et level mere, så lad os lige prøve at se, hvad der sker. Kom nu, Eevee. Udvikl dig nu. Udvikl dig. Kom nu, Eevee. Eevee, du poop os. Yes, yes. Jamen, Lad os sige tak for nu, Eevee. Skal vi ikke det? Det tænker jeg, vi skal. Uanset hvad, så håber jeg sådan set, at I har nydt det her afsnit Pokémon her. Og jeg håber, I får en super, super awesome søndag. Som altid, så håber jeg sådan set bare, at vi ses allerede i næste episode. Og hvem ved? Hvem ved? Hvem ved? Det kan være, der sker noget mega nice. Det tror jeg i hvert fald, der gør. Uanset hvad, så håber jeg, at vi ses. Og peace out, mens. Hej.